Hej og hjertelig velkommen til afsnit 4 af The German. Vi er stadigvæk i Sverige, vi er stadigvæk i Herstands AF, og vi kæmper stadigvæk om overlevelse. Og vi skal spille mod Sefle, som ligger nummer 6, tror jeg det var, eller 7, jeg kan faktisk ikke huske. Kan vi kigge på bagefter. Jeg var lige ved at kigge på, hvad assistenttræner han ligesom siger omkring udskiftning og spiller og så videre. Ludvig Martinsson, han har gjort det godt til træning. Han anbefaler ham til at starte inden i næste kamp. Kasper Wiklund, Niklas Holgersen, hele den centrale midtbane faktisk. Ahmed Sivola kan spille igen som offensiv midtbanespiller. Det kan faktisk godt være, at skal lige prøve at se. Hvordan kan man ikke bare tage nogen af dem? Hold instruktion. Nej. Så laver vi lige sådan den. Altså Kasper Wiklund kunne man godt sætte ind. Og han vil have i stedet for. Vi må se. Givet. Kan vi godt prøve. Og. Sivla. Rikardsson på venstre, hvis der faktisk er klang. Det kunne vi godt prøve. Så var der noget midtbanen. Holgersen i stedet for Omar. Og ham der, 18-årig. Det er godt nok. Det er lidt sat, synes jeg lidt. Vi har også skilt os af med vores anden målmand. Magnus Adamsson Galin. Ham der lukkede 11 mål ind i to kampe. Det er fint, at han smutter videre. Men jeg synes bare, at Alexander Klang, han er jo en mega god spiller. Det kan godt være, han ikke spiller godt nok. Det har han jo heller ikke. På det seneste, tror jeg. Altså, det er fint, at han får en pause nu. Vi prøver faktisk med det her nu. Og så flæk nummer 7, ja. Jamen, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige, fordi det er jo. Det bliver mega, mega svært der. Så er det været en uges træning igen. Går vi ind og roser. Så endnu er der flere. Det er altid godt. Og så bare ind og roser dem. Ind og rose. Ja, du har gjort det godt. Det har du også, Engelbrigtsen. Fordi det er noget, der giver selvtillid til spillerne. Og særligt inden kampen. Det er smart tænkt. Sådan der. Og så tror jeg så også, jeg har opbrugt min kvote på det. Hvad med nede i bunden? Ja, ham gider ikke snakke mere. Han vil bare skifte klub, så det. Det går ikke så meget. Men drømmen er jo i den her kamp, at vi vinder. Vi er på udebane godt nok, men vi har to udebanekampe faktisk. Kumla og Sefla. Det kan godt gå hen og blive. Ja, det bliver svært. Det kan være de kampe, og det behøver jeg ikke sidde og sige igen og igen. De er svære, de her kampe. De er meget svære. Jeg skal slet ikke tænke på. Måske skal vi prøve lige at se på det her lidt. Vi skal jo egentlig spille ret bred, fordi vi har de her vinge. Vi burde jo også have lidt fokus på spil ud kant ud af siderne. Og man kan sige. Det skal ikke være alt for korte afleveringer, fordi det er jo ikke fordi de er sådan. Skal det varieret, altså det er lave indlæg. Lidt varieret. Omstilling. Genpres. Det har vi bare ikke formen til jo. Målmand, han skal altså bare ud til fløjene. Det er der vi er stærkest. Uden bold.
står altså rimelig højt. Vi står alt for højt. Okay, det er måske godt lige lidt for lavt. Vi skal bare ikke... Godt lidt højt pres, men ikke for meget. Kom jeg frem. Vi har ikke content til alle de der ting, hvor vi skal op og pres og give los. Altså, det har vi ikke content til på det niveau her. Så vi er nødt til at ændre de ting lidt en gang, men det har ikke rigtig været så god til, at vi lige kan kigge på. Men jeg tænker, nu prøver vi lige at tænke på, hvad niveau er, at vi lige er på. Okay, nu gør jeg spillerne usikker, det er jo dumt, det der er sagt. Nå. Niveauet er vigtigt at tænke på, fordi vi er så lavt niveau, så der er jo ikke nogen af dem, der har form. Altså, det er jo deltidsprofessionelle, og de arbejder som landmænd og skolelærer, eller hvad delen det kan være ved siden af. Så vi skal tænke på, at deres form er ikke den bedste. Nu prøver vi at ændre lidt på taktikken, så håber jeg, det hjælper lidt. Så lidt mere bred, det tror jeg faktisk, det er meget godt, fordi vi har nogle gode kantspillere, og det er dem, vi skal ud til. Det er dem, der skal have bolden. Det er jo ikke derinde, der skal bolden skal være. Det bliver annulleret. Godt. Det er skidt der. Det er så skidt. Det er så skidt. Det er så skidt. Okay. Peter sammen. Eller det er jo ikke vores. Okay, vi er faktisk ved at have lidt afstand til det næste, og vi skal have point lige at gå på. Åh nej. Nu er 4 point bagud til nummer 11. Jeg kunne lige overleve den her sæson. Altså, det betyder så meget, for vi kan arbejde noget bare lidt videre i det her. Jeg har ikke fået svar på det her kursus egentlig, men national. C-licens. Det skal vi lige tjekke. Okay, det er midterforsvar. Det sejler jo fuldstændig. Altså, det spiller jo elendigt, det midterforsvar. Nu prøver jeg lidt mere. Kom så. Knytter hænderne sammen og siger, kom så. De er fuldstændig ligeglade. Okay, der er også lidt motivation her, der mangler måske. Kom så. Opmunter lige. Kom så. Ind over med den. Vi har lidt momentum nu, ser det ud til. Men det er jo ikke... Det er jo ikke nok. Okay, nu prøver vi lige at køre lidt... Klang ind på venstre der. Der kommer lidt mere offensiv. Jeg tror, at måske bare skal sætte de her tre angriber op igen. Og så kører vi den. Det prøver vi bare. Og så bare noget... Okay. Pol, han er altså ikke rigtig lige angriber. Så vil jeg ikke Andreasson ind. Og skal bare sådan der. Kør. Meget offensivt. Så kører vi.
Og Ingen Frederiksen, han spiller også en elendig kamp, altså. Det er forfærdeligt, ja. Det er hold i fuldstændig forfald. Det er lidt en skuffelse. Det er noget af en skuffelse, det her. Elias Andersson. Nej, jeg får det ikke. Homies. Ja. Jeg ved ikke engang, om jeg kan få et job efter det her. Altså, det er jo fuldstændig elendigt, det her. Hvor har bestyrelsen med klubvision? Har jeg fået noget? Jeg ved ikke, hvorfor det er trænerkursus. Kan ikke se nogen steder. Profil. Tiki-tak. Ej, det er også tiki-tak. Det er også fuldstændig hjernet, det der kører med. Nå. Ved du hvad? Vi skal nok klare den. Vi tager en kamp mere, og så vinder vi den. Ja, det er lidt op bakke. Men vi kæmper. Der er ikke en for at kæmpe. Og hvis vi bliver fyret, så finder vi et nyt job. Altså, vi skal nok komme igennem. Vi skal nok komme til Champions League en dag. Måske en kvalifikation. Det ved jeg ikke. Nu ser vi. Næste kamp, det er Kumla. Og de ligger nummer 9. Og vi skal. Vi er tæt på direkte nedrykning nu. Vi er faktisk tæt på. Vi er rigtig tæt på direkte nedrykning. Nå. Kumla næste kamp. Krydser fingre. Godt. Næste kamp. Vi har 5 kampe igen. Og måske spiller vi det helt forkerte taktik. Måske er vi alt for offensive. Men vi har mange offensive spillere. Jeg sidder og overvejer, om vi skal skifte taktik efter den her kamp. Nu giver vi en chance mere, det her vi er gang i. Og hvis det er helt skidt, så prøver vi at gøre et eller andet. Så tænker jeg, vi skal køre de der, hvad for 2 angriber, måske 2 angriber, noget et eller andet, den dur. Jeg tror, vi er nødt til at lave nogle ting om. Nu er det lige at starte forfra med holdudtagelsen. Sådan tager vi nu. Eskil Persson, stadig den bedste målmand, vi har. Højre bak. Jeg tror, andre Omar, han også spiller midtbane nogle gange, så jeg vil lige vente med ham. Hedlund. Kasper Wiklund, Helmer, og så en Otmar der, så vi kan godt bruge ham der her nede på højre bak. Midtbanen Holgersson, han er jo ikke en dybdelæggende. Jeg plejer altså normalt ikke at ændre så meget min taktik undervejs, det irriterer mig grænseløst, det skal ændre så meget. Fremskudt. Vi skal bruge en defensiv og offensiv midtbane. Det plejer altid at køre med. Det plejer at fungere okay. Pol. Vi har ikke nogen. Jeg tror faktisk, vi kører 2 angriber nu. Alexander Klang. Engelbrektsen. Og ham er Simula. Kunne vi gøre den der? Okay, det kan vi ikke. Engelbrektsen skal jo være der.
Ingebrigtsen vil nu gerne, altså fremskudt det, der er bedst. Så tager, så tager vi en defensiv angriber. Fløjtspiller. Bare som støtte, tror jeg. Nu er to angriber, det vil sige, jeg vil faktisk gerne have, at vi slår nogle indlæg ind. De vil godt være lidt høje. Indlæg, ja. Jeg vil ikke lade være med at love med den taktik der, for det, er jo der, det fungerer jo ikke for os, det her. Jeg ved godt, altså, man kan sige, at spillerne, det er jo ikke det bedste. Nu prøver vi. Der er simpelthen ikke andet for. Jamen, det er alle mangler kampskarphed. Altså, der er ikke nogen her, der spiller godt lige nu. Der er ikke nogen, der spiller godt. Lad os nu få en sejr. Vi har så meget brug for den, ellers er vi bare lost. Vi bliver smidt ud på røv og albuer. Og nu er det nu. Det er simpelthen nu. At det åh, det er usikre. De er jo virkelig ude af den, de her spillere lige nu. Og det kan jeg godt forstå. Jeg kræver også noget af dem jo. Men det er jeg simpelthen nødt til, fordi altså... Vi skal op og vinde. Come on. Så kom der et hjørnespark, og der kom et mål. Fedt. Kør lidt mere bare balanceret, ikke så offensivt. Nu kører vi lige stille og roligt. Jeg har bare lyst til at køre defensivt hjem. Bare køre defensivt hjem. Lad mig angribe. Angeret, det ligger også nede under os. Herover, vi kan se herover til højre. Pejer, det bedøver jeg ikke. Der er vi live-tabellen. Det er ikke... Det er pres, det er pres, det er pres, det er pres. Hele tiden. Et mål mod os, så slukker lyset over. Næsten igen. Altså... Det er et skridt frem, to tilbage, hele tiden. Og der sker bare intet. Okay, vi står uafgjort. Det er da bedre, end hvad vi gør, altså til pausen. Det er faktisk okay. Det kunne godt blive nogle grose dem lidt. Og lige få noget gejst i dem nu. Nu roser vi, altså. Nu tager vi os lige sammen, det sidste. Nu holder vi 9 hjem. Så får vi da point. Vi skal bare ikke gribe starts. De skal bare lige være nærheden af os. Så vi kan nå dem, inden det hele slutter. Det er faktisk næsten det vigtigste. Lige pt. Silo er nervøs. Det skal han ikke være. Jeg har ikke brug for en nervøs spiller på banen endnu. Jeg har brug for nogen, der har... Omar er også nervøs. Jeg har ikke brug for nogen af de der nervøse spiller lige nu. Ymefors. Det er ikke... Jo, det er nok fint. Kom så. Frem med den. Det er vigtigt. Det er eddermame vigtigt. Jeg holder næsten vejret. Jeg kan næsten ikke trække vejret lige nu. Skal vi have en sejr på udebane her? Skal vi have den? Åh nej, det var en grim takling. Hvorfor gør man også sådan noget? Det er jo ikke... Det er ikke nu, du skal gøre sådan noget. Kom ind på midten med dig. Det er jo ikke nu, vi har brug for det der. Det er jo forfærdeligt, altså. Forfærdeligt. For et rødt kort i sådan en kamp her.
Altså, vi ved jo bare noget om det niveau nogle gange, altså. Går man jo lave en fuldstændig åndssvag takling. Med... stadig 20 minutter igen, eller meget der var. Altså, kvarter, kan jeg se. Men vi får sejren. Eddermame vigtigt. Altså, hvis vi ved det her, så skal vi altså også... Oha. Og vi har Grevestad i næste kamp. Det er en uhyre vigtig kamp. Grevestad og Vandersborg, det skal være to sejre i næste to kampe. Det skal være der. Altså, den er ikke længere. Johansson er til container. Jeg skal ikke tage på den med det der. Okay. Efter den her kamp, der kan vi i hvert fald sige, at taktikken fungerede rimelig. Det er den, vi spiller med næste gang også. Hedlund har karantæne. Richard Johansson har karantæne i næste kamp. Super. Super, super, super. Puh, ja. Og vi skal møde Grebestad IF. 19. Ja, så altså, sejr er ja, minus 19, så vi er dårlige målscore. Og spørgsmålet om det indbyrdes kampe, det må vi vente og se. Det er jo XG tabel. Så vi ligger til at skulle ligge højere i forhold til hvor mange chancer vi skaber. Det kan vi bruge til noget nu. Godt. Jeg tænker, at det var det for nu. Og at vi må se, hvad sker. Det blev godt nok et fedt afsnit næste gang. Det blev to ekstremt vigtige kampe. Måske de vigtigste kampe i den her sæson. Altså. Vandersborg, der ligger nummer 14. Grebestad nummer 11. Det er vores direkte konkurrenter, vi skal ud og slå nu. Og der skal være 6 point. Hvis vi skal overleve det her. Der skal være 6 point. 4 kampe igen. Vi skal have de to næste. Så har vi en 7. plads. Vi skal finde mod os en 4. plads. Vi kan med ned og næppe overleve, hvis vi finder de to næste. Det er det, vi satser på. Jeg kan ikke sige det. Det var afsnit 4. Og vi fik en sejr. Det er dejligt. Kære det godt. Vi ses i næste afsnit, hvor det bliver sindssygt spændende. Ej, jeg glæder mig. Jeg glæder mig helt vildt. Kære det godt. Hej hej.